at parlamentet er en af EU's institutioner, der er to andre institutioner, nemlig kommissionen og rådet. Som konservativ er jeg ikke nogen stor centralist, og det vil sige, at sådan ægte centralistiske, ofte franske forslag, det er ikke noget, vi konservative bryder os så forfærdelig meget om. Vi er til gengæld decentralister på en række områder. Når jeg siger, at det kommer til IT, så ønsker vi åbenhed, den størst mulige åbenhed. Og derfor er det klart, at når I snakker om telekompakten, så tilslutter jeg mig det synspunkt, at three strikes and out, det er ikke en rimelig behandling, ligesom det ikke er en rimelig behandling, at der var nogen fra kommissionen, som foreslår, at man skulle have en central enhed, der skulle regulere hele det her område. Og det er der også på konservativt initiativ, at det er blevet taget. Åbenhed går også på udbredelse af open sources, og at man ikke snyder med det. Jeg har tidligere valgkampen stødt ind i en situation, hvor nogen påstår sig at være open sources, men er det overhovedet ikke. Og det er helt urimeligt. Hovedspørgsmålet her, eller det øverste spørgsmål, det er spørgsmålet om patenter. Og jeg kan ikke her helt afvise, at vi som konservative vil støtte, at der kommer patenter på software, og baggrund for det, det er jo naturligvis, at der skal være sikkerhed for dem, som investerer i patenter, som altså bruger penge på at udvikle et stykke software, de skal også kunne beskytte sig. Fra konservativ side er vi meget optaget af privatliv og privatlivets beskyttelse, og jeg er fuldstændig chokeret over, hvad man kan finde på nettet af oplysninger om folk og deres privatliv. Jeg ved, at der har været betydelig modstand mod overvågningsloven. Jeg synes bare, at man må sige, at vi lever i en periode, hvor at terror spiller en væsentlig rolle, og derfor skal der også være mulighed for at gå ind og foretage en overvågning. Og til sidst vil jeg sige, at med hensyn til bredbånd, så bliver der gjort krig med det, at det er kommet i endnu en kommission. Men jeg vil bare sige, at det er et af de områder, hvor jeg mener, at det haster med at få en udbygning, fordi bredbånd og højhastighed er hele grundlaget for, at det her kommer til at fungere ordentligt, og derfor vil jeg støtte, at man udbygger bredbånd alle vegne. Det skal jeg sige videre til Sandra. Godt. Tak. Ja. Jeg giver ordet videre til Christine. Du er den her? Ja, okay. Godt. Tak for invitationen. Sådan helt grundlæggende, jeg hedder Christine Sidenius, og jeg er kandidat for SF. Jeg har de sidste 10 år arbejdet i den grønne gruppe i Europaparlamentet, og har fuldt arbejdet i borgerrettighedsudvalget. Jeg har jo opdaget, at det her er et område, der ligesom så mange andre områder i det politiske liv, er fyldt med en masse dilemmaer. Og det er jo et eller andet sted kernen i en hel masse politik, og jeg synes, det er rigtig spændende. Jeg vil så gerne sige, at som kandidat for SF, så er IT-politikken ikke en af mine personlige første prioriteter, men når jeg alligevel stikker op til det her møde her, så er det faktisk fordi, det er jo et emne, der berører borgere, producenter, brugere i et omfang, der gør, at man kan ikke mene noget om det. Men telekompakken og hele liberaliseringen af teleområdet, eller om vi taler om overvågning og beskyttelse af privatliv, om det er softwarepatenter, eller om det er ophavsret, så har EU på alle mulige forskellige måder indflydelse på, hvordan lovgivningen kommer til at se ud. Og når vi som kandidater til Europaparlamentet sidder her og debatterer det, så er det også fordi, at uanset hvad, så er der en chance, eller nogen vil sige en risiko for, at vi får i allerhøjeste grad stor indflydelse på, hvordan lovgivningen bliver udformet. Jeg har personligt arbejdet meget med databeskyttelse og borgerrettigheder, og herunder retten til fri og sikker adgang til at bruge internettet, og det er noget af det, som jeg synes er virkelig vigtigt og spændende. Når vi kommer til hele den her branches betydning i forhold til udvikling for vores fremtid, så er det også en af de pointer, jeg har som grøn kandidat, at det her jo faktisk er en branche, hvor der er rigtig mange perspektiver i. Hvad hedder det? Og derfor så foreslår den grønne gruppe også, at man udarbejder en IT-vækstpakke. Man kan sige, at det er en branche, der har allerede sin korte levetid har været igennem nogle voldsomme opture og nedture. Jeg så lige på nettet i dag, at
IT-branchen har en årlig omsætning på omkring 300 milliarder. Det lyder jo rigtig, rigtig voldsomt. Og der har også skabt en vækst i BNP på over 25% over de sidste 10 år. Så det er en branche, der har en masse potentialer, efter min mening. Og det handler om teleinvesteringer og så indhold. Det handler om kompetenceudvikling, forskning, undervisning. Og så handler det selvfølgelig også om grøn og ren IT-teknologi. Jeg er her selvfølgelig også for at lære, fordi at jeg skal til forskel for dem, der har fremlagt pointe før, indrømme, at jeg er på mange måder en novice inden for IT-brug. Det er ikke ens betydende, at jeg ikke kender betydningen af det, men jeg er her derfor også for at lære, fordi at jeg er ret sikker på, at rigtig mange af jer vil kunne hjælpe. Man taler så meget ondt om lobbyvirksomhed i Bruxelles, men jeg har i hvert fald på borgerrettighedsområdet opdaget, at der er rigtig mange NGO'er, som faktisk kan hjælpe medlemmerne i Europaparlamentet med at lave og tage de rigtige beslutninger. Og det håber jeg da også, at I vil engagere jer i, og så glæder jeg mig til debat. Tak. Jeg siger tak. Og nu vil vi så gå over til spørgsmål, som der er på publikum. Og hvis ikke der er adresseret nogen bestemt politiker, så er det sådan set lykke, der bliver lidt på. Det første spørgsmål, støtter du det siddende EU-parlaments afvisning af patenter på software i EU? Og jeg vil spørge, at jeg husker, at Hanne Dahl nu har svaret med en forvej. Er der andre, der ønsker at give det i kontakt? Ja. Ja. Det var mig. Jamen, til Radikale Venstre, vi siger nej tak til software, patenter. Altså, kildetekst er allerede beskyttet, så vi mener, at det her nej til software, patenter kan være med til at fremme kreativiteten på nettet, og det er simpelthen det, der er, kan man sige, det bedre ved internet og det går til internet. Ja. Så. Ja. Jamen, altså, jeg vil sige, at altså, vi støtter ikke den rene patent på software, men for et år siden, der var der en diskussion af, at hvis man nu kan knytte software op til et produkt, så kunne man så patentere det. Og det er også det, man drøfter i øjeblikket i parlamentet og ministerrådet. Det er, om man, hvis man knytter det til noget konkret, så det ikke er det rene software, man siger. Noget fysisk. Noget fysisk, ja. Så er det måske fra kongelig vej, fordi ideen om, at man kan præsentere at få sådan et god bil, det betyder, at nogle virksomheder lægger en masse kraft og forskning i at udvikle nogle ting. Men på den rene software, som spørgsmålet er her, der ønsker vi ikke at tænke mig. Ja, jeg mener, det var Venstre, der blandt andet sammen med Konservativ og Dansk Folkeparti stemte for i sin tid, at vi skulle have software til at lægge Danmark. Men jeg er glad for, at Men jeg synes bare, at vi står over for en revision af hele EU's behandling af patenter. Det er meget vanskeligt at udtale patent i EU, fordi det skal udtales i hver lande, og derfor gør jeg ikke for, at man laver et fælles system for udtalte patenter i hele EU. Og det skulle også omfatte software. Forstået på den måde, at det er et svar på det unge og det nye og det anarkistiske internet, hvor man kan sige, at alle har og kan tage del, men der kan være dele, som det koster penge at udvikle, og derfor, at man kan beskytte de investeringer ved at udtage til. Ja. Ja, det er jo meget nemt at svare på, der egentlig på det her, at vi støtter ikke et sådan et patentsystem. Godt. Vi vil gå videre til næste spørgsmål. Vil fastholde pressen på ministerrådet, når der igen skal stemmes om tilkommenpakken, så EU afviser den franske fristraksen, der er op på den, som det franske parlament lige har vedtaget. Jeg tror egentlig nok, de fik langt sådan lidt svaret, men held det. Jamen, jeg vil bare gerne få et tænkt, så skal de undskylde.